For 9. gang blev der afholdt Country Festival i Kolding. Arrangementet startede sædvanen tro med linedans i gågaden. Her var det instruktøren Susanne Mose Nielsen, som ledede slaget. Hvordan er det så at være instruktør for en sådan blanding, der har en lidt forskellig indlæring fra de forskellige linedanseklubber? Jamen det kan de da lære mig. Så skal jeg lære dem, hvordan de skal gøre. Nogle af dansen er jo kendt, det er sådan nogle årsdanse, vi har. Og så er det også stået i det her Truckstops-program, at de her danse kan man danse ned i gågaden. Så går jeg dem lige igen, sådan de... Der er ikke nogen, der skal være noget knolde, inden de skal lave opvisning. Vi skal være noget dygtige nogen. Og så musik på, og så morer de sig og hygger sig, og hvis de har lyst til at være med. Ja, og du er med til at more dem, fordi du fortæller jo mange anekdoter og sådan nogle små sørøverhistorier og sådan noget. Er det for, at de lige skal få pusten imellem dansene? Det er fordi, man skal ikke være så forpustet. Det er nemlig rigtigt. Det har du lurer. Jeg tror, du selv har danset linedans en gang. Nej, det har jeg godt nok ikke. Man kan godt blive lidt forpustet af. Og så også for at få folk til at føle sig lidt godt tilpas. Og så fortæller vi lige lidt historier. Det er ikke der er nogen skade til. Da jeg startede med at se linedans, og vi var ude og lave lidt her i Kolding, der var der jo ikke enten piger og kvinder. Hvordan ser det så ud med os svage mandfolke? Jamen, der er der mange mandfolk med, især til sådan noget som Truckstop, fordi det også er koncerter. Noget godt country fra hele verden, der er mange mandfolk med. Også når det er et weekend-træf, så er også mange pigebørn eller koner, eller hvad nu man skal sige, de må ikke tage hjemmefra alene. Så er også mange mandfolk med, så der ser man faktisk flere mandfolk, end man gør på linedanseklubberne. Jamen, det er linedanseklubberne, er det ikke noget for mandfolkene at komme ind og lave de trin? Nej, det er der ikke. Det er kun, for damer, så skal mandfolkene med barnepige. Bare lige manden, eller han får en bitte ost imellem og så en kop kaffe serveret, inden konen hun går hjemmefra. Så er alle glade. Nej, jeg ved det ærligt talt ikke. Kvinder elsker at danse, og mandfolk vil måske hellere spille fodbold. Jeg ved det ikke. Så Sande, som du også bliver kaldt, skal jeg forstå det sådan, at alle de ægte par, der ikke har børn, altså allerede de flytter hjemmefra børnene, det skal både mand og kone med til linedans? Nej da. Ej, hvorfor ikke der? Fordi så er manden, så kan han jo hygge sig sammen også. Jamen, jeg ved jo ikke. Jeg tror jo, det er fordi, at de går måske til noget andet nu. Jeg ved det ikke. Jo, altså, der er mange ægte par, der går til sammen. Men der er flest enlige kvinder. Og det vil du helst have, at det skal blive ved med? Nej, det er mig lige meget, hvad det er. Det er mig lige meget, om det er kvinder eller mænd, eller bare de kommer for at mure sig. Amfiscenen lagde igen areal til Country Festivalen, som egentlig startede fredag aften. Så var det ellers musik lige til midnat, og så igen om lørdagen. Og hvorfor er det så egentlig Kolding, de bliver valgt ud år efter år? Jamen det er jo stadig, det er jo pisse hyggeligt hernede, altså det kan vi ikke sige andet. Altså det her, det er jo skabt til sådan noget, og vi bruger jo faktisk hele arealet hernede. Altså, så ja, vi vender frygteligt tilbage, og vi har nye tiltag hver år. I år har vi bygget en ny, whiskybar, hvor det er lavet i Kalmarbrejer og noget, så det skal sgu ligne lidt, kobberagtigt noget. Ja, for man kan se, det er jo faktisk, det ligner noget af en hel kobberlandsby, der er bygget op her, og er det det, der gør, at det er så intim stemning og socialt at komme her? Det er lige nok det, der er, og stod det til os, at vi havde vores egen sted, og vi kunne bygge sådan et herop, så havde vi nok et eller andet permanent, så vi kunne holde nogle fester flere gange om året, men det koster jo, men det her, det er hyggeligt, og vi kommer tilbage igen.